Han er travlt. Forhåbentlig har han mundbind på. Vedkommende sidder rigtig meget foran en skærm. Det er der ingen tvivl om. Hun læser bøger om kærlighed. Jamen, han redder folk, der er i nød. Jamen, jeg håber, han arbejder med det psykiske langt hen ad vejen. Og så det her med at kommunikere. Og bruger nok også forhåbentlig meget tid på. Jeg har lyst til at sige, at han dikterer, men det er jo selvfølgelig bare nogle anbefalinger. Sidder foran sin skærm og scroller. Det er primært det, de vil have. Kigger på sin telefon. Lægger ned. Rigtig meget. Lægger ned. Spiser en hel del. Roder rigtig meget. Og kæler med sin kanin. Han spiser uhyggeligt mange chips. Hun er mega sej og har kæmpe store muskler og sørger for, at der er ro over den i gaden. Hygger sig ude i skoven. Krav lidt i noget jord. Ja. Han er sej og stærk og redder alle damerne. Det er jo en person, der gør lige det ekstraordinære, når vi andre har brug for det og ikke kan det. Så de kan det hele, så det er jo bare derudad.